Kan EU beskytte sine værdier uden NATO? Og hvad gør vi, hvis USA siger, vi hjælper jer ikke længere? Lad os finde ud af det. Fælles sikkerheds- og forsvarspolitik, også kendt som FSFP, er en integreret del af unionens udenrige- og forsvarspolitik. FSFP er den vigtigste politiske ramme, hvorigennem staterne kan udvikle en europæisk strategisk sikkerheds- og forsvarskultur, håndtere konflikter og kriser sammen, beskytte unionen og dens borgere og styrke international fred og sikkerhed. På grund af den spændte geopolitiske kontekst har FSFP været en af de politikområder, der har udviklet sig mest disse 10 år. Den russiske angrebskrig imod Ukraine, der begyndte den 24. februar 2022, repræsenterer et geopolitisk tilbageslag for Europa. Et nyt skub til etablering af en ny EU-forsvarsunion. Men forsvarspolitikken arbejder også meget sammen med NATO. Men hvordan fungerer det egentlig? EU's forsvarspolitik er meget sammen med NATO. NATO er fundamentet for EU's forsvarspolitik. Men hvad sker der, hvis Trump, som han har sagt, vil kappe sine penge fra NATO og vil stoppe vores tætte samarbejde? Det vil jeg gerne forklare. Hvis USA kapper pengene af fra NATO, er der mange ting, vi mangler. En af dem er vores forsvarsindustri, og det er en stor ting, vi kommer til at mangle. Vores forsvarsindustri er meget lille på grund af, at vi køber de mange militære ting fra Amerika. Det gør, at vi ikke producerer særlig meget i vores land i EU, og hvis vi ikke producerer meget i EU og USA, lad være med at give så mange penge til NATO, så har vi ikke særlig meget militær længere. En anden ting, vi mangler, er basale kapaciteter som strategi. Da vi så i Ukraine-krigen, at vi ikke kan handle hurtigt nok og ikke effektivt nok til at kæmpe mod noget som Rusland. En anden strategisk kapacitet, vi mangler, er langrangsmissiler. Vi kan ikke luft, er vi ikke særlig gode, og der relyer vi meget på USA for at gøre det. Og en fjerde ting, meget vigtig ting er, EU kan ikke være nogen ordentlig supermagt, fordi vi ikke har mange nukleare kapaciteter. Donald Trump, kender alle, har sagt flere gange, at han vil kappe pengene fra NATO af, som USA giver. Fordi mange EU-lande ikke giver det, hvad de skal. De skal give 2% af deres BNP, men mange giver kun 1,3%. Det er gennemsnittet for Europa. Endnu en grund til, at EU ikke har så mange militære ting i deres land, er fordi vi laver rigtig meget eksport med militær ud af EU, ikke ind i EU. What is so dangerous that the EU needs NATO? Dangerous is Russian and the Ukrainian war, so it's really close to Europe. So yeah, and and it will be really bad if they started there. Men er et stærkere EU-forsvar egentlig bare svaret? Det er ikke så nemt. Nogle af de udfordringer, som EU støder på i forhold til militæret lige nu, det er, at de 27 landes forsvar ikke har nok erfaring i at samarbejde uden for NATO's regi. Og EU mangler også nogle atomvåben, som gør dem betydeligt sværere end andre supermagter, såsom Kina, USA og Rusland, hvilket har et stort atomarsenal. Men hvad skal EU så gøre, for at de kan blive uafhængige af NATO? EU skal lægge en større del af deres budget til side til militæret, og så skal de også skabe en fælles kommando med masser af soldater i reserve. Men selvom et stærkere EU-forsvar er afgørende, kræver det betydeligt politisk vilje, tid og investering for at opnå fuld uafhængighed af NATO.